første fighter i ringen til det hvide hjørne, Kasper Ellemann. Så skal vi have en MMA-kamp, og vi starter med at få præsenteret hvidt hjørne. Kasper Ellemann har vi i billedet her fra Buda. År gammel, har dyrket kampsport i 4 år. Han er tømrer i det daglige, og hans inspiration til i aften er at lave en fed kamp til publikum. Så lad os da håbe på det. Har en enkelt MMA-kamp, som han tabte. Ellers har han også vundet i kickboxing. Ja, det er jo en svær overgang, uanset hvilken af de andre grene du kommer fra, så gå ind i MMA, hvor der jo altså, selvom man er god til at bruge hænderne, når man så pludselig, og endda fødderne, når man så pludselig bliver taget ned på gulvet, ja, så er det altså en verden, der pludselig bliver tredimensionel. Det må man sige. Hans modstander skulle gerne komme gennem røgerdampen her. Det er Kenta-fighteren Daniel Riggaard Larsen. Har ikke dyrket kampsport så lang tid, mindre end 2 år faktisk. Ja, han er relativt uprøvet. Og har 2 kampe, vundet og 1 tabt. Så ikke så meget rutine hos denne her 19-årige Kenta-fighter, der er tømmer i det daglige, akkurat som hans modstander. Ja, dem havde vi også en af før. Det virker som om de der træmænd, de godt vil ind i buret. Ja, men så kan de også bruge deres krop, når de er på arbejde, kan man sige. Med at kaste rundt med det tunge træ, måske. Det er spændende at se Daniel. Han bliver omtalt som en, der trods kun 2 kampe nu, kan have en fremtid i dansk MMA. Så lad os se, hvad han kan præstere. Ja, han i hvert fald. Det gør han for Buda Fight Academy. Et stort velkommen til det hvide hjørne, Kasper Ellemann. Kasper Ellemann altså med de hvide handsker. Og Daniel Riggaard Larsen med de sorte handsker. Velkommen til det sorte hjørne, Daniel Larsen. Og det er jo sådan et naboopgør mellem Herlev og Vestegnen. Ja. Thor Sandberg fra Dansk MMA-forbund. Vores kampleder, han skal også give en hånd her på det gode. Og det er jo også den her spændende fornyelse i Unite, hvor at MMA-forbundet er med indover, og man prøver at samle mange kampsportsgrene. Arbejder på tværs af de forskellige organisationer. Det kan jeg vældig godt lide tanken om. Helt enig. Vi er i gang. Første omgang. Hurtig. Herlevmanden. Han er også aggressiv. Ja. Kasper Ellemann. Kasper, han virker stærkere. Men lad os nu se, om man får taget et... Nej, han tager mig ikke ned der, tror jeg. Ja. Nej, de bliver skilt om noget. Daniel blokerer meget godt der. Nej, der får han ham. Får han lige fat her, så er han på gulvet med ham. Skal han passe på sig selv, når han ligger dernede, Daniel? Ja, der er lang tid tilbage i omgangen, så han skal have gjort noget ved det. Han har hårdt fat. Kasper kan man se. Ja. Med benene. Ja.
Men han... og der kommer han og vil låse ham. Ja, så er det spørgsmål, om han får... Nej, det gjorde han ikke. Nej, det gjorde han ikke. Det er godt holdt igen af Daniel der. Ja, det er meget godt kæmpet. Ja, han har ikke givet op endnu, men... Nej. Blodsud. Ja, han har fået noget. Og så har han fat. Så har han fat, men ikke... Ja, jeg tror, den stopper der. Nej. Jo, han kan ikke. Jo, han får ham løsnet. Meget godt kæmpet af Daniel der, faktisk. Ja, helt vildt godt kæmpet. Nej, det er det altså. Men han ligger stadigvæk og bliver stranguleret, ikke? Jo. Og det koster altså kræfter. Det er sejt. Der måtte han klart. Ja, der måtte han give. Ja, det er der ikke noget til. Det var også et voldsomt pres, han var under, men... han kæmper til det sidste. Han kæmpede til det aller sidste. Daniel, så stor ære og respekt for det, men her har vi vinderen, Kasper Ellemann. Ja. Og hånden på hjertet. Han så stærkere ud. Ja, han var dejligt aggressiv med det samme. Ja. Jeg tror, lægen er lige oppe og se på næsen, om der er nogle botter. Det ser ikke ud, som om der er knækket noget. Og i hjørnet hos slagne fighter Daniel, der ser vi legenden, en af de allerførste i MMA Danmark, Mikkel Guldbæk. Han skal ikke give op efter det her, Daniel, vil jeg sige, fordi han har i hvert fald en herlig fightervilje. Ja. Og nogle gange må man bare konstatere, at man mødte en, der var bedre end en selv. Og så har vi jo set for selv det bedste i MMA, at når først du den anden får held til ligesom at tage dig ned, din modstander, han får dig ned og får taget en lås på dig, så er det delt med svært, ikke? Ja. Dejlig sportsmanship mellem de to her. Skal vi give af op i oktagonen til vinderen af denne aftens kamp, MMA-kamp, B-klassekamp under 77 kilo, der skulle mod 3 gange 3 minutter. Det gjorde det ikke. Den blev vundet på mere neck submission i første omgang, og hermed vinder i det hvide hjørne, Kasper Ellemann! Kasper Ellemann, submission i første omgang, vinder altså denne her MMA-kamp, efter bare at have virket stærkt fra start til slut. Ja.